Og det er bare fyldt kæften, ikke? Hvad er jeg ikke gør for at få dine vinkler, mand? Så er det godt? Ej, for helvede, det lille svin. Opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Would you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. Y'all know what it is. Katy Perry, Juicy J. Let's rage. I knew you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. 'Cause I'm capable of anything, and everything. Make me your Aphrodite. Shiny armor, she can be my sleeping beauty. I'm going
gon' put her in a coma. Woo. I think I love her, shot it so bad. I sprung and I don't care. She rap me like a roller coaster, turn the bedroom into a fan. Muskelmæssig musik, open class, fire stykker. Skal vi give dem en stor, stor hånd? Og dertil vil jeg sige, at i publikum, de tilråb, vi kommer med, der er fire af de tilråb, vi i hvert fald kommer med til den her klasse, der går rent lidt i mine børneopdragelser derhjemme. Det er smilen, det er frem med brystet, det er plads, og den sidste ret gode, den bruger vi nogle gange. Tryk igennem. Fjernpladsen her, mine damer og herrer. Sebastian William Ravis. Fjernpladsen. Tredje plads og bronzemedaljen. Den går til Asbjørn Havregård. Så har vi to tilbage. Alle plads. Og sygdomen går til Mikkel Due Jensen. Vinder Jamie Rødnes. Spring dig over. Præcis. Giv dem alle sammen. Så her går vi så. Konkurrencen er slut, klokken den er 7:30. Jeg har fået noget mere at spise, noget mere normalt at spise i dag, da jeg får lov til at coach. Og så skal jeg ud og have noget mere at spise nu. Vi skal på Burger Bar. Konkurrencen gik ikke så godt. Jeg blev 4 ud af 4, men det var ekstremt hårdt felt. Det var nogle store gutter, men jeg lægger videoen op senere. Og så kan I selv vurdere, hvad I synes i forhold til hvordan det skulle forløbe og så videre. Men i hvert fald, så skal vi ud og spise nu, så følg med. Og de der piger var sådan der, er du YouTuber? Er du YouTuber? Taber! Og så var sådan, nej, jeg er ikke fucking YouTuber, jeg bliver YouTuber. Nej, der er helt...